Ja, det var så nyhederne om, at Helle Thorning og at Rød Blok lige pludselig er blevet grøn. Ja, nu videre til den store morgennyhed. Ina Jacobsen fra GE i Vejle. Hun har fødselsdag i dag. Hun bliver simpelthen 17 år. Og det er det nogen, der vil lave med lidt overraskelse, men med en meget fed video. Videre til den. Tak. Hej Ina. Du er fødselsdag i dag. Du bliver 17. Tænk, du er næsten et år ældre end mig. Jeg fatter det ikke helt. Jeg har bare lavet en lille video til dig, fordi du ved, at jeg elsker dig. Og fordi du ikke regner med det overhovedet, tror jeg. Når du ser den her, så er det din fødselsdag. Og du er 17. Og vi er nok også allerede i gang med chokolade, tror jeg. Vi har ligesom nogle ting, der afspejler os. Vi har McDonald's. Vi har McDonald's mad. Det ved du. Og så har jeg også måske en lille gave til dig senere. Men du må ligesom vente med for den. Og så har vi også en ting, der afspejler os. Vi kan rigtig, rigtig godt lide chokolade. Og det kan vi bare. Det er bare det, der afspejler at være til 45. Det er bare chokolade. Jeg har lavet en lille tegning. Men du kan se den. Men det er ligesom dig og mig. Der er med det store hoved der. Og det er mig. Den tynde og flotte. Ej, vi holder i hånden, fordi at lige meget hvad der sker, så vil jeg altid være der for dig. Og det ved du godt. Og hvis jeg er 45, det styrer sgu da bare. Det ved du godt. Og også være altid lige noget lort, men altså skud af det. Nej, men det er jo ligesom ikke kun mig, der har valgt at sige noget i den her video. Vi har også en del andre. Så det ene, det jeg egentlig vil sige, det var, at jeg elsker dig. Og Gud, hvad jeg hader at tilbringe mine nætter med dig. For hold kæft, for du roder i din seng. Og din vækkeur, folk jeg hader det. Sådan en biber klokken 5:30 om morgenen. Eller når du slår mig hovedet klokken 7:18, for det glemmer sig mit vækkeur. Og ved hvad, jeg ved godt, at jeg ligner lort, ikke? Men du har set mig, når jeg har været i bad. Og når jeg er ude og kaste mig mod til fodbold. Jeg har altid været der for dig. Om det er så, når jeg har båret dig ned ad trapperne, fordi du har brækket din fod. Eller når jeg har kørt ned til McD for at købe mad til dig. Eller når du ikke gider rejse dig op for at slukke lyset, når det er en af dig, der kommer sidst til seng. Eller når du heller ikke lige overgår at sætte væk ud til. Så det er sgu altid mig, der gør det. Men du ved, jeg elsker dig. Også når man kalder dig kælling. Og har spammet din væg med 1000 kommentarer. Så elsker jeg dig. Og det ved jeg ikke er den eneste, der gør. Så der er nogle personer, der også gerne vil sige tillykke med fødselsdagen. Du er altid pige, du er altid pige. Du har fødselsdag i dag. Du er altid pige, du er altid pige. Du har fødselsdag i dag. Don't think you can lie to us, 'cause we know. Du er altid pige, du er altid pige. Du har fødselsdag i dag. Du er altid pige, du er altid pige. Du har fødselsdag i dag. Waka, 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 fresh! Tillykke. Tillykke, Ina! Du er 17! Hej, Ina. For det første vil jeg meget gerne undskylde for, at jeg ser sådan her ud, men jeg har lige været i bad. Ja. Og så vil jeg gerne sige mange gange tillykke med din 17-åriges fødselsdag. Hvad sker der for, at jeg ikke er så meget ældre end dig? Det er virkelig mærkeligt. Og tusind tak for al den tid, vi allerede har haft sammen, og alle de skøre minder, vi har haft sammen, og din utrolige paranoid, er det ikke det, der hedder? Ja. For at du bliver opdaget om aftenen af Kasper, eller hvad det nu er. Og så håber jeg, at du kan lide gaven. Ej, hvornår er det, nu skal se den her? Hold nu kæft, du ødelægger det hele. Og det. Hun kan godt lide gaven, det Kan du have det godt, Mos? Vi ses i morgen. Ikke? Nej, i dag. Godt. Hej Ina! Tillykke med fødselsdagen. Vi ses i morgen. Og husk på os, for vi elsker dig. Hej. Hej Ina. Tillykke med fødselsdagen og de 17 år. Ja. Super lækker krykker du har. det er bare et hit, og
Du er virkelig bare lige en queen. Du er så sød, når du går på krykker, og du brokker dig bare helt vildt meget. Men folk elsker dig alligevel. Du er sådan en super god veninde. Men tillykke med fødselsdagen. Og vi ses. Jeg elsker også dig, Muffin. Hej. Hej Ina, tillykke med fødselsdagen. Håber du får en rigtig god dag. Hej Ina. Tillykke med fødselsdagen. Vi elsker dig. Rigtig højt. Hej. Hej. Tillykke med fødselsdagen, skat. Håber du får en god dag. Hej Ina! Tillykke med fødselsdagen! Ja, jeg skal nok lige finde en gave til dig, ikke også? Men det var, jeg har ingen penge lige nu. Men ja. Vil du bare have den igen? Hej! Og pas på min bedste ven. Hej Ina, jeg vil bare lige give dig en lille hilsen under din fødselsdag, og jeg vil bare sige, at jeg håber du får en rigtig god dag, og en fantastisk dag med alle dine venner her på GI. Hej! Hej Ina! Tillykke med fødselsdagen! Hej Ina, vi elsker dig alle sammen. Tillykke med fødselsdagen, Ina. Jeg håber, du får en rigtig god dag. Knus Marie. Hej, tillykke med fødselsdagen Ina. Jeg håber, det bliver en rigtig god dag. Tillykke. Miau! Tillykke med fødselsdagen. Jeg håber, du får en super god dag. Hej Ina. Jeg er ked af, at jeg lige var nødt til at spise bullerød, men kameraet blev simpelthen på så hurtigt. Tillykke med fødselsdagen. Tillykke med fødselsdagen. Auha. Jeg glemmer aldrig dengang, du hoppede lige på hovedet i åen og svømmede rygcrawl 100 meter op og ned tilbage igen. Det var bare hyggeligt. Ha' en rigtig god fødselsdag. Hej Ina, tillykke med fødselsdagen. Jeg håber du får en god dag. Hej. Hej Ina, tillykke med fødselsdagen. Du skal vide, at du er lidt lille, men også ret sød. Tillykke. Tillykke, Ina. Det er røv. Hej Ina, kæmpe stort tillykke med fødselsdagen. Jeg håber, du får en rigtig, rigtig god dag. Det fortjener du virkelig. Du er en sød pige, og ja, igen tillykke med din fødselsdag. Tillykke, Ina. What's up, din grimme skøre kinøjser, mand? Hvis du brækker benet igen i går, så får jeg sådan til at tæve dig. Ej, tillykke med fødselsdagen. Håber du får en god dag. Godnat. Ja, hej Ina! Tillykke med fødselsdagen. Og vi har taget 2 glade drenge om bagved, der gerne vil spille en sang. Og det er Jakob og Frederik. Værsgo, drenge. Vores forældre siger, vi skal alle lege med Ina. Hun er bare en sød pige, der altid går og griner. Ja, hun er bare en rigtig dejlig kvinde. Jeg ville bare ikke være det samme uden hende. Tillykke Ina, vi råber højt hurra. Dagen i dag er det dig, der er fødselar. Ikke brækket foden, hun er bare ondt i tåen. Hende og Søren, de skal meget snart i åen. Hun har heller ikke brug for sine krykker. Det er bare fordi hendes diller går i stykker. Tillykke, Ina. Vi råber højt hurra. Dagen i dag er det dig, der er fødselar. Tillykke, Ina. Vi råber højt hurra. Dagen i dag Det er dig, der er fødselar. Tillykke, Ina. Tillykke. Vi har oplevet utrolig mange ting sammen, og taget utrolig mange dumme billeder af de ting, vi har oplevet sammen. Så lige det næste stykke af den her film er den lige et par billeder. Og så er der en sang lagt over, som du skal prøve at høre. Jeg ved godt, du ikke forstår ordene. Den er engelsk. Men den handler om, at du kan regne med mig lige med, hvad der sker. Og jeg ved, jeg kan regne med dig lige med, hvad der sker. You can count on me like 1, 2, 3. I can count on you like 4, 3, 2. Du kan regne med dig ligesom 1, 2, 3. Du kan regne med mig ligesom 4, 3, 2. Eller sådan en ring. Ja. Men lyt til den. Fordi det er også bare ligesom, hvordan vi to har det. If you ever find yourself stuck in the middle of the sea, I'll sail the world to find you. If you ever find yourself lost in the dark and you can't see, I'll be the light to guide you.
find out what we're made of when we are called to help our friends in need. You can count on me like 1, 2, 3, I'll be there. And I know when I need it, I can count on you like 4, 3, 2, and you'll be there. 'Cause that's what. Ja, det var så det, Ina. Vi vil bare lige et par stykker, der gerne vil ønske dig tillykke med fødselsdagen, og vi elsker dig alle sammen rigtig højt. Jeg skal også sige tillykke fra Emma og Maria Andersen og Julie, men jeg kunne ikke lige fange dem. Men det er i hvert fald et par stykker, der lige gerne vil sige tillykke. Det er fordi, vi ikke er til kofangning. Det er fordi, vi ikke er til kofangning, ja. Nej, slap af. Nu bliver jeg slagtet. Mig og Cecilie har valgt at lade den her video til dig, fordi vi elsker dig rigtig, rigtig meget. Ja. Du er verdens bedste roomie, jeg ved det godt. Men ja, tillykke med fødselsdagen. Glæder mig til i aften, til vi skal i biografen. Woo!